Hej og velkommen til den her video. Jeg vil lige starte med at sige, at den her video den indeholder produkter, der er blevet sendt til mig af Depend, OPI, Born Pretty Store og Nice Hands. Så derfor så er den her video sponsoreret, men jeg har ikke modtaget nogen penge, og alle idéer og meninger er 100% mine egne. I den her video der vil jeg egentlig bare se stort set alle de videoer, jeg har lagt ud på Instagram i de sidste halvandet år. Jeg lavede to af de her videoer for sådan et par år siden, så jeg synes egentlig bare, at det kunne være sjovt at lave en igen, så ja, den kommer egentlig bare her. Og det skal lige sige, at jeg kommer til at spille den samme melodi igen og igen de næste 13 minutter. Så måske er det en god idé at sætte noget af jeres egen musik på, og så bare se det her, eller bare slå lyden fra. Fordi altså, man bliver så lidt bims af at høre den her melodi så lang tid i træk. Så tænd en lydbog, find nogle snacks, og så bare se med på videoen. Thank you.
Ja, jeg elsker de her negle. Så lavede jeg galaxy-negle, nogle andre blomsternegle, og så lavede jeg nogle Roskilde Festival-strivede negle, som jeg også er helt vild med. Og så lavede jeg noget watermarble, og jeg tror, at det her, det er nok den